Goddag, jeg hedder Ole Stangegaard, og jeg er en e-borger. Det er jeg, fordi jeg har KOL og er optaget i epitalet i Lyngby-Taarbæk Kommune i Danmark. Jeg er her, fordi jeg repræsenterer en gruppe af e-borgere, dannet af brugere af epitalet i Lyngby. Jeg vil i denne screencast fortælle om min egen situation, før og efter jeg blev optaget i epitalet, og om epitalets brugergruppe, dens dannelse og foreløbige resultater. Foreløbige, fordi kampen for at sikre epitalets fremtid langt fra er vundet endnu. Om min egen helbredssituation kan jeg oplyse følgende. Jeg er 83 år gammel, og jeg lider af forskellige aldersrelaterede sygdomme, som for eksempel atrieflimmeren, diabetes type 2 og lidt nyere problemer. I 2010 fik jeg stillet diagnosen KOL i middelsvær grad. Min lungefunktion er nu nedsat til ca. 45% af det normale, til trods for, at det er mere end 30 år siden, jeg ophørte med den uvane at ryge tobak. Jeg blev introduceret til Lyngby-Taarbæk Kommunes epitale initiativ i forbindelse med en akut indlæggelse med lungebetændelse, altså en KOL-forværring. På det tidspunkt var min tilværelse præget af KOL-diagnosen, der medførte angst og bekymring. Jeg måtte se i øjnene, at aktiviteter som sejlerliv og rejseliv måske måtte indskrænkes eller helt ophøre. Og at mit sociale liv, som er en vigtig trivselsfaktor, kunne stå for at måtte afløses af optagethed af mit sygdomsbillede. Og stedse angst for forværringer, kort sagt, øget afhængighed af sundhedssystemet. Efter jeg i august 2014 blev optaget i epitalet, er min livssituation væsentligt forbedret. Jeg er stadig KOL, men har mindre angst og bekymringer over min kroniske sygdom. Mit sejlerliv og mit rejseliv er genoptaget, ligesom mit sociale liv. Jeg lever med og forstår min sygdom. Jeg har undgået hospitalsindlæggelser ved akutte forværringer, fordi jeg har konstant forbindelse til mit e-sundhedssystem, epitalet. Jeg har generobret væsentlige dele af min tidligere livsform. Ved kommunens budgetlægning for 2016 besluttede politikerne at lukke epitalet ved udgangen af 2015. Dette blev begrundet i kortvarige besparelsesbehov, men stødte naturligvis på modstand fra de KOL-ramte borgere, hvis livskvalitet nu var afhængig af epitalet. Der opstod derfor spontant en gruppe af epitalbrugere, der ville gøre en indsats for at bevare epitalet. Gruppen, der består af epitalbrugere og disses pårørende, startede i november 2015. Den har nu små 100 medlemmer. Dens formål er at bevare epitalet og at deltage i dets videre udvikling. Både ved at øge optaget af borgere med KOL i epitalet og ved at udøve politisk indflydelse. Epitalborgergruppen er ikke politisk, men heller ikke apolitisk. Brugergruppen har udformet krav til et telemedicinsk tilbud til KOL-ramte borgere. De krav har vi samlet i et manifest, og det vender vi tilbage til lidt senere. Gennem læserbreve, interviews og nyhedsbreve har vi formidlet synspunkter om telemedicin for KOL-ramte borgere. Vi har samarbejdet med patientorganisationer og haft foretræde for relevante politiske sundhedsudvalg. Vi har samlet en række patienthistorier
fra brugere af epitalet som dokumentation for epitalets betydning for vores livskvalitet. Vores historier kan læses på epitalets hjemmeside, men en enkelt af dem vil jeg gerne fortælle om her, nemlig Lillys beretning om et sygdomsforløb, som epitalet håndterede på trods af store afstande og tidsforskelle. Lilly har haft KOL gennem 6 år, har været indlagt 3 gange på hospitalet i løbet af sidste år, og har i samme periode haft mere end dobbelt så mange besøg hos sin praktiserende læge. Hun tager dagligt flere slags medicin for at holde tilstanden i ro, og hun er afhængig af hjemmeilt det meste af døgnet. Men Lilly er faktisk mere end en almindelig KOL-patient. Hun er nemlig også en e-borger, og er derfor udstyret med en række telemedicinske værktøjer, der er designet til at understøtte hendes liv og kroniske tilstand, uanset hvornår og hvor hun er. Gennem sin epitalskærm kan hun blot ved et tryk komme i direkte kontakt med callcenterets sygeplejerske, både med billeder og lyd. Hun har også måleredskaber, der kan fortælle hende, hvordan hendes tilstand udvikler sig fra dag til dag, og når hun måler sine værdier, får hun automatisk vist, hvordan det går. Samtidig kan callcenteret hele tiden følge med i hendes tilstand, og igennem sin medicinkasse kan hun med det samme, vejledt af sygeplejersken, komme i gang med behandling, når det er nødvendigt. Der er nu sket det, at Lilly inden for de sidste par dage har fået øget hoste og åndenød. Lilly ved, at det kan udvikle sig til en alvorlig tilstand, der kan kvæle hende, hvis det fortsætter, og hun har brug for hurtig hjælp til at få i gang sat en rigtig behandling. Sygeplejersken fra callcenteret har på sin elektroniske oversigtstavle set, at Lillys tilstand er blevet forværret, og Lilly har nu kaldt sygeplejersken op, fordi hun er bekymret over situationen og i tvivl om, hvordan hun skal forholde sig. Lilly og sygeplejersken snakker sammen på epitalskærmens videoforbindelse, og sygeplejersken kan nu godt se, at situationen er alvorlig og kontakter derfor e-lægen. Det viser sig, at e-lægen er på besøg hos venner på Bornholm, men det er ikke et problem, fordi lægen er også online gennem sin smartphone. For at sikre det bedste beslutningsgrundlag, aktiverer e-lægen derfor sin Epital-app på sin telefon, og efter blot 3 klik og få sekunders venten, har e-lægen et overblik over alle Lillys sundhedsdata direkte på sin smartphone. Sammen med sygeplejersken fra callcenteret, som e-lægen selvfølgelig kan tale med under hele forløbet, aftaler de en plan for en passende medicinsk behandling med medicin fra Lillys akutkasse, samt en opfølgning næste dag. Sygeplejersken gennemfører herefter planen sammen med Lilly. E-lægen dokumenterer planen ved at taste teksten direkte ind på sin smartphone, og øjeblikkeligt er notatet tilgængeligt for alle andre relevante aktører, der har behov for at være informeret. Episoden ender lykkeligt, fordi Lilly får det bedre allerede få timer efter denne samtale. Hun fuldfører selv sin medicinske behandling og føler sig helt tryg ved situationen. Den efterfølgende dag får Lilly et opkald fra callcenter-sygeplejersken, som bare vil sikre sig, at alt er i orden. 3 dage efter vender hun hjem til København, efter at have tilbragt 14 dages pragtfuld ferie i Florida sammen med sin mand. Denne episode udspiller sig den 28. juli 2014, nemlig mens Lilly er på ferie mere end 4.000 km fra Danmark, og hvor lægen er på Bornholm og sygeplejersken i Lyngby ved København. Lilly havde selv taget epitalskærm og sin medicinkasse med på ferien, for selvfølgelig gør man det, når man ønsker at leve et uafhængigt og frit liv med sin kroniske tilstand. Denne historie og mange andre fra epitalet
har givet os baggrund for at udforme det, vi kalder e-borgernes telemedicinske manifest. Det bygger på erfaringer fra e-borgernes brug af epitalet, men er også gældende generelt for telemedicinske systemer for patienter med kroniske lidelser. Der er 4 gode grunde til at skabe et manifest, der fastslår e-borgernes krav og forventninger til et telemedicinsk system, nemlig at fastlægge en fælles forståelse af de grundlæggende krav til et system, der tager udgangspunkt i patientens situation, altså er personcentreret og ikke systemcentreret. Dernæst er opsamle viden og erfaringer fra e-borgerne med henblik på præcis formulering af krav til et telemedicinsk system. Dernæst at muliggøre sammenligning af, hvorledes forskellige telemedicinske systemer opfylder kravene i manifestet. Og endelig at forstærke e-borgernes stemme i den offentlige debat. Manifestets vision er et liv i sikkerhed og tryghed. Et liv i uafhængighed og frihed. Et liv uden akutte forværringer. Og et liv, hvor erfaringer og viden deles med andre. Hvordan opnås disse visionære mål? Jo, ved at sikre tilgængelighed gennem et og samme kontaktpunkt i alle døgnets timer og på alle årets dage. En kort responstid på mindre end 5 minutter. Systemet skal også kunne tilgås globalt, uanset geografisk position af e-borgerne. E-borgerne skal føle ejerskab og en styringsret. Kvalitetsstandarder skal sikres. Sundhedskompetence fremmes hos alle aktører, inklusive borgerne. Tydelige og sammenhængende ansvarsforhold. Og endelig at sikre, at e-borgerne inddrages i systemets videre udvikling. Hvilke komponenter består systemet af? I mit hjem har jeg måleudstyr, der online kan måle min aktuelle helbredstilstand og videresende disse data til callcenteret. Jeg har internetbaseret kommunikationsudstyr, der tillader tovejs videoforbindelse med callcenteret. Jeg har forsyning af medicin til anvendelse ved behandling af forværringer. Det e-sundhedssystem, der understøtter mig, består af en vagtcentral, som er det fælles kontaktpunkt mellem e-borgere og aktørerne i e-sundhedssystemet, nemlig specialuddannede sygeplejersker, e-læger, og hertil kan også lægges et udgående akut sygeplejeteam og mulighed for indlæggelse på lokale døgnovervågede sengepladser uden for hospitalet. De randbetingelser, et telemedicinsk system skal opfylde, er politisk og økonomisk stabilitet, herunder budgetsikkerhed, godkendelse af relevante sundhedsmyndigheder, enkel og uhindret overførsel af behandlingsdata imellem alle aktører i sundhedssystemet. E-borgerne skal kunne kommunikere indbyrdes og danne netværk. E-borgerne skal medinddrages i fremtidig udvikling. Den canadiske filosof og forfatter Marshall McLuhan formulerede i 1962 udtrykket "The world is a global village". Udtrykket beskriver i korthed og meget rammende den samfundsomvæltning IT-teknologien har medført. I den globale landsby er epitalet landsbylægen.